Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis Hus. Og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så vender jeg tilbage til Final Fantasy den første Pixel Remaster. Og jeg er jo på sej af de der, Pisco Demon. Og vi skal tilbage. Og vi bliver mærket rigtig meget her lige nu, kan I se. Det er ikke så godt. Men som I kan se, så går det virkelig godt indtil videre. Og vi skal tilbage til, Alfheim. Og jeg ved ikke helt præcis, hvor det ligger lige nu. Så det finder vi ud af, når jeg springer ud i det. Eller jeg kommer dertil. Så er jeg kommet på Alfheim, og vi skal leve vores kriger op. Og det bliver ikke så godt, fordi jeg kan ikke huske... hvor meget jeg har i liv, så vi skal lige leve dem op igen. Inden vi går videre til vores... det var det. Og så går vi i seng, for så bliver vores liv, helte livet op igen. Og så ved jeg faktisk ikke, hvor vi skal hen, men det finder jeg ud af, når jeg når dertil. Så er vi kommet i Western Keep, tror jeg det hedder. Og det er der, hvor vi skal aflevere kronen. Og så sker der noget et eller andet der, så det glæder mig til at se, hvad det er, der sker. Ja. Nej, jeg kan faktisk ikke engang huske det. Nå, jeg gik ud igen. Jeg tror bare, jeg skal lige ud her. Ja. Sådan. Og inden vi gør noget, hvordan kan vi leve os op? Ja. Jeg tror lige, vi skal bruge noget liv her. Ja. Så. Jeg kan heller ikke gemme... Jeg prøver. Jeg satser. Wahahahaha. Oh nej. You fool fell right into my trap. Oh nej. I'm Astos, king of the dark elves. Oh nej. Det er aldrig godt det her. Det er godt det her. With the combined power of the crown you now hold and the crystal eye I already possess, I will become the true Elf King. Uh-oh. It is useless to resist me. I can take what is mine by sheer force. In boss! Åh nej. Det er godt. Åh shit. Åh nej. Åh
det er godt det her. Yes, godt. Hvad så? Yay, jeg besejrer ham! Skål. Jeg fik det krystaløje. Ja, nu kan jeg sgu ikke huske, at det er ham der med tøjer, der skal have sit krystaløje. Åh nej, jeg kan ikke huske, hvor ham der med tøjer er. Nå, det finder jeg ud af. Hvad jeg ved, så skal vi gå hele vejen herned. Og vi skal ind til ubåden, eller skibet. Og men det er altid rart at lige besejre de her og level op, fordi vi ved aldrig, hvad de der bosser, vi skal igennem med. Eller hvad der kan ske. Vi skal i hvert fald tilbage. Og få besejret. Åh nej, undead. Men vi går lige hen og lever op igen. Inden vi går hen til mange steder. Så går vi tilbage. Jeg ved faktisk ikke, om vi skal køre noget herinde. Jeg ved ikke, fordi det ville jo egentlig være rart nok at købe noget beskyttende. Men vi kan også kigge på noget det her. Nej. Jeg synes ikke, det er nødvendigt, de der nogen. Men så går vi herhen. Igen. Og så går vi tilbage. Og så går vi herop for at tage båden. Åh nej. Ja. Ah, typisk. Altid. Magic. Kører. Hvorfor går det altid ud over dig, hva'? Så selv. Så. Så skal vi her, og så tror jeg, at jeg husker, at der er en eller anden, hvor... Ej, ved du hvad, det hopper vi lige. Nej. Der. Ja.
Løb nu, jeg svej. Sådan. Det der, det gider jeg ikke, det der. Og så putte der bare en ubåd her, du kan gå op ad. Jeg ved godt, det er der, ja. Og så skal vi den her vej. Hvor skal jeg hernede? Ja, der burde være en grotte, og det er tømmer tøjer. Det er sgu da noget, jeg ikke har vidst før nu. Jeg kan ikke engang huske det. Altså, jeg gik faktisk forkert. Og jeg kunne ikke engang huske, hvor Elfenheim var, så jeg måtte lige bruge en guide på min telefon, og lige se, hvor jeg skal gå henad. Og vi skal hele vejen om på i den gule spids, som I kan se. Seko, han får altid noget at level op, ham der. Nå, vi skal... Jeg kan ikke komme igennem der. Så jeg skal... Op her. Men vi skal igennem alle disse steder. Så jeg tror, jeg lige fast-travelede i videoen, sådan at det ikke tager så lang tid at gøre det.
Så er jeg her nu, kan jeg se. Og der skal jeg aflevere det der glashøj til hende eller ham, tror jeg. Oh, what's this? My crystal, I'll give it here. Don't worry, I have something to give you in exchange. Take this potion. It's the most amazing potion in my entire collection. Sådan. Fik vi den. Oh, I can see again. Oh, ja, ja. Jeg tror, jeg vil slutte her. Jeg ved ikke, hvor lang videoen bliver, men jeg slutter her. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så det her video. Så husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen, skønne mennesker. Hej hej.